Ja. Ja. Sådan, ja. Ja, vi har været så heldige at få kanonfotograf Randolf Smofix til at lave forteksterne for os. Randolf arbejder i længdeformat, fremkalder selv sine negativer i mudderbad, så han egner sig godt til det her job, som han har lovet at gøre færdigt så snart som muligt. Kilometer nordpå, og så lidt til højre, og lidt nordpå igen. Der ligger Bjergkøbing, en lille bjergby under himmelhvælvingen, selvforsynende med både dampmejeri og campingplads, lokalavis og egen tv-sender. Midt i vejr og vind, lige der hvor morgensolen står op over bjerget, bor cykelsmeden Theodor Fælgen. Men det må være træls for en uheldig cyklist med løs kæde og punkterede dæk at slæbe velocipeden op ad denne kringlede vej for at få den repareret af en fagmand. Og man skulle nu heller ikke tro, at den geschæft gik alt for godt. Egentlig er det også kun fodgænger Gustav Knotten, det er postbudet, som finder dig op med den lokale avis og ubetalte regninger. Knottens frakke har skridsikkert mønster. Han er aktiv farveblind og er blevet kørt over en del gange, har en udpræget, ømfodet og kluntet gangart, og også spiller kontrabas ved højtidlige lejligheder. Stort mere kan man vist ikke sige om fodgænger Knotten. Cykelsmed Theodor Fælgen er en fri og uafhængig mand, med mere sans for opfindelser end for sin kundekreds. Han har tidligere gjort sig bemærket ved en række udspekulerede konstruktioner, som den pedaldrevne barber- og bærplukkemaskine med slingerkøl. Han arbejder med blækstift, stærk pulverkaffe og hjemmelavet teleskoplineal med friløb. Sofus Gunnarsen er inkarneret morgenfugl, tjusket udruet i et aspetræ ved bredden af Killebækkeåen. Han er barnefødt optimist med strikket halstørklæde, uldne sutter og lav moral. For som han siger ham, Sofus, når man kommer fra Killebækkeåen, så kan man klare sig alle vegne. For Sofus er vanskeligheder bagateller, og det umulige en udfordring. Han er Fælgens opmuntrende rådgiver og trofaste medhjælper. Ludvig er benmenneske med udpræget høfeber og tydelig angst for gennemgribende forandringer. Blev kørt over en græsslåmaskine og skamklippet, kort i nakken og fyldigt ved ørerne. Senere fundet under en frønnet træstup og bragt hjem til Fælgen som fastboende. Ludvig er personlig pessimist, sagt modig og trives bedst i udkanter. Sådan lever de sammen i et sydvendt og hyggeligt miljø, praktisk indrettet af Theodor Fælgen.
baglæns ind i fuglekassen. Hej, Theodor. Her skal du se. Dagens post. Ja, det er bare regninger. Læg dem over i vindueskarmen, sammen med de andre sofus. Theodor, se den flotte bil her. Nej. Nej, se nu ham. Rudolf Blodstrupmuse. Kender du den før? Den kald her, ja. Ja, det skulle jeg mene. Kender du ham rigtigt, mener jeg? Ham Rudolf? Ja, han var en slags lærerdreng her hos mig på værkstedet. Men så sagde han pludselig tak, farvel, og tog til byen. Og nu er han både disponent og racerkører, siger jeg. Nej, er han disponent nu? Kan du begribe, hvordan denne Blodstrupmose er blevet sådan en hård banan på racerbanen? Er med i verdenseliten. Også, står der. Sikke et flot billede på bagsiden, hva? Nej, har du set? Var det ikke det, jeg tænkte? Tænkte, hva? Gad vide, hvad der stikker under det her. Det var derfor, han Blodstrupmose havde så travlt med at komme til byen. Nej, her er der noget pluttet, Sofus. Er der må noget galt, tror du? Nej, nej, Ludvig. Theodor, hvad er pluttet for noget? Hvad er pluttet for noget? Nej, nu må vi gøre noget nyttigt her, så vi får salt til maden. Ud med jer og kom i gang. Kom, arbejdslyst og tryk dig på. Hasker du modstand, finde? Ludvig, tag hat og frakke på og kom med ud. Kom nu, Ludvig. Træne, Ludvig. Hvad er pludtet for noget, Sofus? Det er pludtet? Ja. Der blæser en nordvind fra alle sider i dag, Sofus. Fint arbejdsvejr, du. Det er farligt, ikke? Ja, jeg bangler de sådan blæser fra alle sider. Nå, nu vil vi se at få gang i mekanikken, Ludvig. Ja, det skal jeg nok. Thank you.
regering for tilskæring af blomsterpinde til statens planteskoler. Det er 10.75. Stort set er Theodor selvforsynende med elektricitet, vandforsyning, forlængerledninger og små biindtægter. Midt i al teknikken er Ludvig en romantisk skabning. Til trods for kronisk høfeber er Ludvig på pletten, når solen stiger en hel sommerdag over Bjergkøbing. Det er ikke noget særligt stresset miljø hos Theodor. Men der kommer der af og til et par tandhjul og en slubrende krank til eftersyn. Økonomisk kaster det ikke mad af sig, men de har det nu alligevel meget godt, alle tre her på toppen. Fjernsynet, Theodor. Ja, jeg kan ikke lide fjernsyn, Theodor. De bor jo ikke inde i kassen. Ja, det ved vi jo aldrig. Og så får vi Dagsrevyen ved Minkavl og Josef Krukkeslikker. Det plejer at være spændende. Situationen er fortsat meget spændt i Mellemøsten. Jeg er bange, Theodor. Det var Dagsrevyen, og så får vi kort om sport. Vi må vel have os lidt mundgodt i aften, ikke? Og du skal vel have vrangvendte rosiner, Sofus. Åh, ja, ja da. Det går nok an at tage to gamle, ved du. Og her har vi sensationsmanden i international motorsport for tiden, Rudolf Blodstrup Moser, efter at have vundet sin tredje Grand Prix-sejr i træk. Og kort om deres lynkarriere, Blodstrup Moser. Tja, fattig opvækst i Bjergkøbing. En lille bygd op i en kar i Fjeldal. Jeg var en tid på et cykelværksted hos byens original. Hvad var det nu, han hed? Theodor. Theodor Fælgen var det vist. Nej, hør nu ham der. Det er for galt. Shh, Sofus. Små forhold med andre ord. Komisk at tænke tilbage på, hvor let man kan blive helt indelukket i sådan et snævert miljø som deroppe. Men de lod dem ikke stanse. Nej, og jeg kan vel sige så meget, at min sidste opfindelse vil komme til at revolutionere motorsporten. Hvad sigter de til? Denne lille retometerfordeler her. Den giver sprejl i sprøjten og øger kordialeffekten med 112%. Ja, så er din jorden drejer. Og den opfindelse er din, Rudolf. Mærkværdigt. Og her hænger arbejdstegningen. Hvad siger du? Har han hugget den? Har ham der Blodstrup Moses stjalt din opfindelse? Ja, den må han have ravet til sig, da han var på værkstedet her. Nej, træk mig nu baglæns ind i fuglekassen. Nej, det er det værste, jeg har. Du, kan jeg ikke godt være så sød at få en lakridsbåd mere? Vi må høre, hvad Rudolf siger mere om det. Og jeg gentager. Jeg er villig til når som helst, hvor som helst, og møde hvilken som helst. Vi takker Blodstrup Moser for interviewet, og vi håber, vi snart må se en udfordrer til mesteren. Tak for i dag, og god aften. Og så vil radiochefen, distriktdyrlæge Robert Jydepotte, præsentere dagens reklame. Vil de være populære i selskabslivet? Brug brøf. Det hurtigt virkende hårvand med sit urex og kantrix. Nej, sluk for det reklame, vrøv.
Sig navnet, sig brøf. Anbefaler sig 9 ud af 10 skalleder. Det skal du ikke finde dig i, Theodor. Nej. Men hvad skal man da stille op? Du skal udfordre ham. Det skal du. Åh, nej. Det tør vi ikke. Klap så ild ud, vi. Udfordre ham? Ja, ja. Jeg har da noget stående henne i garagen. Det kan være sjovt at prøve, om man kunne... Prøv det her. For den færdig har Plustrup-Muse ikke brug for bakspejl længere. Se her, Theodor. Tænk dig. Il tempo gigante. Fælgen svar på den italienske Ferrari. Abanen, din trafikklovn. Nej, spar nu lidt på sødderne, Sofus. Ja, måske man skulle gå en tur ud i garagen og se lidt på den. Åh, ja. Åh, nej. Nej, dette her er ikke rigtig godt at føre sig frem med. Det er meget værre, end jeg troede. Det finder du da nemt ud af, Theodor. Det nytter ikke at bygge bil, ved du. Når man ikke har salt til et æg. Man mangler jo alt her. Jeg har ikke så meget som en eneste møtrik. Vi må prøve at skaffe nogle penge, selvfølgelig. Tag et ordentligt nap. Ja, snakke. Det kan du, ja. Åh, nej. Der er vel nærets mening med alting. Hænderne op. Oh. Hit med pengene. Jeg har ingen penge på mig. Der har vi det. Flad som en kirkerotte har muldvarpen her. Vi må nok finde på noget bedre, Benner. Oh, det var som sædens. Det var da som sædens. Åh, oh, det gør ondt. Det har aldrig gjort så ondt, at noget overhovedet kan gøre så ondt. Flyt dig. Må jeg ikke ligge inderst i nat, Sofus? Flyt dig. Har vi ikke faste pladser her i huset, måske? Må jeg aldrig ligge inderst, Sofus? Det trækker så koldt fra gulvet. Det gør det. Derfor ligger jeg enest. Nej, og nu fred, drenge. Så godnat da, Sofus. Så godt. Godnat. Sofus. Hvad er det? Det er Theodor. Han er gået ud. Men hvorfor det? Nu er Theodor ked af det. Tror du, det er fordi, han ikke har penge til sin bil? Hvad? Sofus? Tror du, du kunne klare at hjælpe ham, Sofus? Ludvig, nu er det bare et spørgsmål om tid, før at Sofus Gunnarsen fra Killebegården slår til igen. Jeg tror, jeg strækker pelsen lidt mere. Thank you.
Nej. Træk mig nu baglæns ind i fuglekassen. En Rolls Royce model 1905. I guld. Der er karbidlygter. Og tværgående bladfjeder. Silikonebehandlet. Hvad må det for en lægens derud? Jeg må vælte sig i penge. Nej! Han bruger dollarsedler som fluesmækker. Aladdin. Oil. Nå, det er sådan en oliesjejk. Måske det kunne drøbe lidt på Theodor også. Du er forbandende kineser. Hvis det ikke er farligt, så ved jeg ikke, hvad der er farligt. Her må være masser af penge at hente til Theodors bil. Nej. Træk mig nu baglæns ind i fuglekassen.
helt den orientalske bolle der. Og så den ægle pengekage. Desperados, hva dette forstyrrende spektakel, og hva dette papyrus som ligger her? Dette ikke være hieroglyf. Dette tegning av automobil. Ah, sensasjone. Den bil genial. Hvor den konstruktør? Ali, Ali, Emmanuel Desperados, bring meg den geni. Kasta ut. Ikke måle. Hivi ut av min shakepen redig fy fasan telt. Jo, idiot. Den stupid gorilla være superhue. Sofus er ikke den, der giver op, bare fordi han bliver smidt ud af sted. Når det gælder, så skifter han bare taktik og smider om sig med konstruktive idéer. Har han først sat sig noget i hovedet, så er han ikke til at standse ham, Sofus. Halløj! Bjergkøbing-tiden. Det var måske en idé. Kan Sofus lancere en nyhed, så den bliver internationalt kendt. Succes for min spanske åbning. Og Desperados være i trække. Den sjak helt ufarlig. Jeg bare går mellem et tårn. Du være usikker? Du tror du være smart. Jeg bare flytter hans majestæt til H1, og du like langt. Jala. Sheikh Ben Redik Matejak? Du, din? Jeg ikke gir det tid til å spille den sjakk med den dumme ape. Jeg heller studerer den tegning. Emmanuel Desperados. Den bil genial. Jo, hiver ut den konstruktør av min telt. Idiot!
Du, suppehue, den stupid gorilla. Jamen, er du oppe så tidligt, Ludvig? Jeg skal ud og tisse. Så henter du måske avisen til mig samtidig. Ja, det skal jeg nok. Mine damer og herrer, vi starter her med morgenudsendelsen med en sensationel nyhed om den racerbil, ham Theodor Fælgen har planlagt. Bjergkøbing Radio og Television overlader nu ordet til vores nyhedsredaktør, minkavler Josef Krukkeslikker. Krukkeslikker, du er på skærmen. Krukkeslikker, værsgo, du er på skærmen. Ja, tak. Nå, så I sidder og glor. Under hånden har vi fået at vide, at cykelsmed Theodor Fælgen, som bor på Bjergkøbing-toppen, har planer om at fuldføre sin ildtempo-gigante. Han udfordrer samtidig... Aha! Der vi har den vidunderbil! Den være god reklame for min Aladdin Oil. Jeg putte mange penge til den Fælgen, og vi vinder res. Emanuel Desperados, ytterværende chauffør. Ali, vi kører op til den geni. Emanuel, gi me den ferdig kontrakt. Og så min lille kaka, du være med op til den Fælgen. Desperados, svejle op den Rolls Royce. Tempo, kjør. Ali. Hva? Trouble med den Rolls Royce? Den jo være garantert. Tempo, svinge, svejle. Bravo! Lock igjen den skapdør og set i gang. Jeg skiter på i dårlig tid. Så, gira! Alla caramba! Og set i revers, sånn idiot! Kokkelen, og det er blevet trygt. Theodor, der står i avisene. Hvor blev den nu af? Avisen. Hvad er der for noget i avisen, siger du? Din bil. Hvad? Må jeg se? Jamen, har du set? Iltempo Gigante. Vores bil. Hvordan er det gamle billede der kommet på tryk? Thank you.
aldrig norsk hængebrug. Smøre tempo. Smøre tempo. Smøre. Fælgen tager imod Blodstrup Moses udfordring. Århundredets billøb under opsejling. Hvem er det, som... Ja. Det er Sofus, der har været på spil her. Jeg? Ja, dig, ja. Hvad er det nu, du har lavet, Sofus? Hvad er det nu, du har lavet, Sofus? Ja, tilfældige bekendtskaber. Sofus' tilfældige bekendtskaber? Ja, så. Så skal vi vist være forberedt på hvad som helst. Der er vist nogen der udenfor. Det lyder sådan, ja. Her være like stille som i den ørken. Alle mennesker må være indehys. Emmanuel, kom hit og banke på i den dør. Gå hen og luk op, Ludvig. Der er vist nogen, der har forvildet sig herop. Skynd dig nu, Ludvig. Du kan da godt lide fremmede. Jamen, Ludvig. Det er da ikke noget at være nervøs for, fordi det banker lidt på døren. Se på Sofus. Se, hvor roligt han tager det. Du må hilse pænt, Ludvig. Hvem der indkommer. Ja, det skal jeg nok. Nej, fy da. Salam, salam. Alla beskytter du og din hus. Jeg kommer fra langt ifra og kikker på den Reodor-felgen sammen med min chauffør. Ikke bare redd. Nej, nej. Den chauffør ikke farlig. Bare nysgjerrig. Massa, massa nysgjerrig. Jamen, Jesus. Hvad er dog det for en jungleskabning der? Den må være importeret til Bjergkøbing uden karantæne, tror jeg. Hej. Du var den cykelreparatør, Felgen? Ja, det skulle vist være mig. De må da bare komme indenfor. Sæt lidt kaffe på, Ludvig, og gør det lidt hyggeligt. Ah, du sind mange tak. Vi kommer slå en prat, og du hører på mig. Du, Felgen konstruktør, genial. Ja. Jeg, Ben Redig Fyfasan, sett på TV. Jeg finansierer din tempo-gigante. Jeg mange penger. Du raka blak. Ja. Men hvad skal man gøre da? Du kjører min olje og bensin, verdens bedste. Den går da ellers også på hjemmebrændt. Men det kunne da være sjovt at prøve. Da du skriver den kontrakt, ham du lader. Skrive kontrakt, det er farligt. Mener du det, Ludvig? Selvfølgelig skal du skrive under. Kæmpe chance. Og 100 tilbud for venner i fjerne lande. Ja, skriver, skriver. Nej, lad være, Theodor. Du skal ikke køre på ham, pessimisten. Det er dit livschance, Theodor. Ja, jo, det er det måske. Bravo! Da du skriver den kontrakt. Det fører kun ulykke med sig, gør det helt sikkert. Det er utroligt, hvad man kan gøre med penge. Med arabiske oliekilder i ryggen.
Nu er der sagsuslet kommet gang i både Teodor og fuglen med det strikkede halstørklæde og det forknyttede pelsdyr med rygsæk og blød hat. Drivrende, trisser, dimser, hjul og en vældig larm. Og et godt håndelag til at dreje knastaksler med roterende hydrogenventiler og et overvågent blik for klodsede små fagfolk med gåpåvilje, som tager dristige chancer uden beskyttelsessko. Det går løs, nat og dag. Det syder og bobler i glasballoner og kogerrør. Hos Theodor bliver der eksperimenteret med alt slags brændstof og tyndt valsede hånddrejede karosseriplader. Af mørke briller svejser Theodor et stykke køretøj sammen, som nok skal vække opmærksomhed i internationalt motormiljø. Ikke mindst på grund af tekniske finurligheder, der griber radikalt ind i karburatorsystemet. Nå da da. Den røg lige i lynafledderen. Ja, for Theodor garderer sig mod naturkatastrofer og uforudsete punkterier. Il Tempo Gigante har specialkonstrueret dæk med stålindlæg og 7 lag hønsenet indstøbt i en kautschuklegering fra de vestindiske øer. Når først Theodor bygger motor, så slår han sig ikke til tål med en totakters eller en almindelig 4-cylinders. Næh, han har udboret 12 huller og udpolstret dem med konkave cylinderforringer. Og så har han indsat en hel flok højspændingstændrør med gnistfangere til 4 3-tommers højpolerede udblæsningsrør. En samlet motorkonstruktion på 2,8 ton, som nok burde virke en smule for uroligende på en og anden bilkoncern ude i den store verden. Det tager et års tid at flikke et køretøj som Il Tempo Gigante sammen. Og den dag, da Theodor satte tændingsnøglen i prototypen, den dag gav seismografen i Bergen et udsving på skalaen på 7,8. Ikke nogen dårlig begyndelse for en, der sysler med hjemmeindustri. Sidste nyt. Vi kan bekræfte, at Il Tempo Gigante endelig står klar til opgøret med verdenseliten. I Bjergkøbing er der stor tillid til, at fælgen kan sætte selveste Rudolf Blodstrup Mose på plads. Vi får nu se, når den tid kommer. Time vil show. Oh.
noget folk fra videre sans. Sofus! Sofus! Hvad med det? Hvor er du? Jeg hører uhyggelige lyde. Der er vist nogen udenfor her midt om natten. Theodor, der er nogen her midt om natten. Du må vågne. Sikkert nogen, der stjæler bilen. Bedst at gemme sig i kælderen, Theodor. Med sammen. Hvad? I kælderen? Folk midt om natten? Ja, jeg tror, det er folk. Vi har alarmsystem mod biltyve. Fælden er parat. Du til højre, Sofus. Til bagsiden af garagen. Så går jeg til forsiden. Og så passer du døråbningen, Ludvig. Jeg er bange, Theodor. Jeg har aldrig været så bange. Altså, hvordan kan man blive så bange? Baglæns ind i fuglekassen. Nej, men kære, er det dig, der hænger der på væggen, Ludvig? Jeg gik i fælden, ja. Grebet her var beregnet til Rudolf. Så du må undskylde, Ludvig. Han fik nok travlt ham, Blodstrup Mose. Sheik, Benedik, Pifassan, mine damer og herrer, ærede forsamling, vi er samlet her i dag for at afsløre
Theodor Fælgens tekniske vidunder, som allerede på racebanen i morgen dansk Grand Prix skal prøve kræfter med verdens eliten og selveste Rudolf Blustrup Mose i hans 12-cylindrede Bumerangs Rapido. Vi har glæden af at have fjernsynet her i dag. I sort, hvidt og fine farver. Programmet går via TV-mixepulten i Bjergkøbing, tegnet og konstrueret af Theodor Fælgen, og bliver videre sendt ud over hele landet. Punktum. I anledning af dagen har vi den store glæde her i blandt os en af landets store digtere, som trods stærk migræne, uopfordret og med uret hår i går nat forfattet hyldstkantaten. Forfatteren Halfdan Brunskimmel. Værsgo. Og hilse fy farsan fra ökenlandet, og det har nok en vær mot sanne, at denne sjejke stue grunke til opfinderen han kjenskau fik, og skrev så ui en stor stilsjekk, så at på statsdrejen til reveljen stiller cykelreparatør Theodor Fælgen op med noget som triller stegt, og som bærer navnet på denne kantante, racerbilen Il Tempo Gigante. Vi takker Brunskimmel for hans digte ord, og beder myndighederne samtidig se med velvilje på hans ansøgning om 3-årig statsstøtte. Så vil jeg anmode fyfasseren om at rejse sig op og træde frem. Ja. Da vort kære fædreland endnu ikke har frigivende midler fra egne olie milliarder til formål som dette, har en sjæk fra udlandet rundhåndet og spontant støttet vort bysbarn. Han får derfor æren af at afsløre vidunderet. Sjæk Benedikt fyfasseren. Samling dæmpe sig lidt ned oven på denne højtidlige begivenhed. Vi har fjernsynet her i dag, og Theodor Fælgen vil svare på en del intrikate spørgsmål. Dagens sensation er Theodor Fælgens nye fartvidunder, Il Tempo Gigante, som kan tage konkurrencen op med selveste Rudolf Blodstrup Moses 12-cylindrede GT Superbomberang Rapido. Må vi først gratulere med køretøjet? Det er stort, og det er sære, det her. Der er også retter i. Ja, for stenslag og tåget. Og i tilfælde af, at der skulle dukke sideveje op med dårligt udsyn. Ja, vel, jeg forstår. Men du, lad os begynde foran. Ja. Se, her har vi startsvinget. Der starter motoren foran, som igen starter aggregatet under instrumentbrættet, som så igen starter raketmotoren bagi. Ja, vel, ja. Og så går det derudad. Det skulle jeg tro, ja. Hvad topfarten? Med en 12-cylinder her, og ren alkohol der, og nogle arbejdsvillige raketter her, så skulle kareten i hvert fald ikke blive nogen sink i trafikken, nej. Nej, jeg forstår. Den bil her er både forhjulsdrevet og baghjulsdrevet. Og med direkte benzinindsprøjtning. Lige i dysen. Efter klystermetoden. Og så har jeg sat 2 speedometer på. Koblet sådan, at det ene overtager, hvor det andet slutter. Og så en roterende vindmåler her. Jeg forstår. Og så er der bremseklodser. Samme system som på cykler. Lidt forstærket. Ja vel, ja. Og så har vi noget her. Ja. Det er blodtype B, resus plus og resus minus. Og en lille sjat blot blod, hvis man skulle være så uheldig at skride ud i en perron. Eller andre adelige.
Fiffigt, fiffigt. Skal vi tage og kigge op i cockpittet måske? Nej, nej. Jeg tror ikke, det er noget for almenheden. Hemmeligheder? Nej. Ja, ja, så vil vi ønske Theodor Fælgen held og lykke med det forestående bilræs og håbe, at redskaberne holder. Og så overlader vi igen ordet til aftens dirigent og konferencier, mejeribestyrer Oliver O. Klapvold. Tak for det. Og så til slut vil musikkorpset afslutte begivenheden med en hyldestmas kantate opus 2, komponeret af Mink Aule Joses Krukkeslække. Men først skal vi have den udsøgte glæde at introducere Emanuel Desperados, privatchauffør, efter sigende født i et bræt sving i Viacampasumperne. Han har lovet os at gæsteoptræde som trommeslager. Vær så god. 1, 2, 1, 2, 3. Kommer Sheikh Ben Reddy Fyfassan ind på banen i sin Rolls Royce af det pureste guld. Hørt af privatchauffør Emanuel Desperados, en eksotisk og meget eksklusiv ekipage, som repræsenterer Aladdin Oil i årets Grand Prix. Det er med spænding, vi i dag ser frem til dette gigantiske opgør mellem de allerstørste racerkører, verden kender. Og der kommer nummer 3 op til startområdet. Det er italieneren Rubino Gasolini, populært kaldet Djævlen Gasolino i sin Bertone Carabo. Nummer 12 er den farlige tysker Heinrich von Stellfahrer i sin røde Abarth 2000, kendt som fartfænomenet med monokkel og glasøje. Og hvad har? Der har vi svenskeren Ronny Lydesvensson, Våben Hansen fra Østerås, fulgt af nummer 8, argentineren Carlos Fandangio, manden fra Pampas, som i fjor kørte lige ind i en klippeside uden at tage skade.
Det er en imponerende samling hestekræfter, der nu kører frem til startlinjen. Men vi er særlig spændt på, om Aladdin Oil-koncernen gennem Sheikh Ben Reddick Dyfarsan har investeret fornuftigt, når han har sat penge og prestige ind på noget, så hasarderet som en norsk cykelsmed. Man skulle tro, de var meget spændte deroppe i Bjergkøbing, nu da deres bys barn stiller op for første gang i sin ildtempo-gigante. Så vil vi bede publikum rette blikket mod Aladdin Oil, hvor stallens første kører, Theodor Fælgen, i dette øjeblik forlader depotet. Spørgsmålet er, hvad Fælgens selvbyggede nykonstruktion, ildtempo-gigante, kan stille op mod de moderne fartvidunder fra de store bilfabrikker ude i verden. Det er vel højst tvivlsomt, om en uprøvet prototype af en racerbil, konstrueret af en cykelsmed, kan holde alle omgangene i dagens benhårde Grand Prix-løb. Men vi vil udtrykkeligt gøre opmærksom på, at under accelerationsprøven sparkede den så godt fra sig i asfalten, at den sikrede sig en overraskende god startposition i dagens løb. Og så, mine damer og herrer, vender vi hele opmærksomheden mod Snake Oils depot, og den berygtede disponent i Christiania Jord- og Svampekontrol, racerkøren Rudolf Blodstrup Mose, sidder ved rettet i koncernens frygtindgydende farfuhyre, Boomerang Rapido. Har så bekendt kørt på Snake Oil de sidste 3 år, og gået fra sejr til sejr i en vogn, der knytter sig adskillige hemmeligheder til. Hvad der skjuler sig under det sort lakerede panser, er der kun yderst få indviede, der har kendskab til. Blodstrup Moses medhjælper foran i cockpittet, som er bygget efter Spitfire-princippet, er den synske Hysin bjergsprække, som med sine forudseende evner er den ideelle anden kører. Fælgens anden kører, Sofus Gunnarsen, kender vi kun lidt til, og både han og Fælgen kører her deres første løb. Et outsiderpar, som vi vil følge med den allerstørste interesse. Og så er der 30 sekunder tilbage, før vi slipper dette imponerende kabel af moderne farbrudhyre løs i århundredes Grand Prix. Og favoritten Blodstrup Mose har som ventet taget føringen med nummer 4, irlænderen Jimmy McQueen, nummer 5, Peter Svensson og nummer 3, Gasolini i bagvinklen. Efter første runde. Blodstrup Mose er passeret i irlænderen McQuick. Og der kommer de. Blodstrup Mose kører faktisk på bilen lige her foran os og tager afterføringen. Der er en ny omgang tilbage, og Theodor Fælgen rapporteres, at ligge hele 30 sekunder efter de andre. Og det er ganske meget, selvom der er mange omgange igen. For øvrigt har argentineren Carlos Fandangio nu kører sig frem til en førerposition.
ser faktisk ud, som om han rigtig alvor har fået stået på hænden. Efter vores ur har han faktisk indvundet hele 15 sekunder i denne første runde. Og det er ganske sensationelt, helt enestående. Jeg tror ikke, vi helt skal afskrive Aladdin Øjes deltagelse i dette løb. Og lige efter kommer fælgen. Det er kolossalt, som han har fundet. Dette her bliver spændende, og vi ser, at der er glæde blandt fælgens tilhængere. Vi gør publikum opmærksom på, at den lille fyr her foran fjernsynskameraet er en af fælgens trofaste medhjælpere, der sandsynligvis for første gang opholder sig på en racerbane. Et populært og originalt indslag i et benhårdt motormiljø. Så har vi en efterlysning. Ejeren af bil HB4596, der har parkeret over et kloakdæksel uden for indgang C, må øjeblikkeligt fjerne bilen, da en repræsentant for vand- og kloakvæsenet skal op igen og hjem til middag. Nu er det lige før, vi passerer, og der kommer de. Nu skulle Moses i Uberanker, fordi du har stadig føring med tyskere, irlænder, italiener, svenskere, argentinere og motoren i den grad, men hvis den holder, kan dette virkelig holde. Men det ser ud som om, han har visse vanskeligheder med motoren. Han falder noget tilbage, og der er ikke tvivl om. Ja, han falder tilbage, men nej, der kommer han igen, han kommer igen. Og nu vil han få ny i en akte på magtvinden, gasolini og rødt i sensor. Svinget kommer der til en bitter fight mellem tyskeren von Snellfahr og fælgen med Kostrup-Rose lige foran. Og der kommer Kostrup-Rose og fælgen ud af svinget. Han kører elegant på Kostrup-Rose, men fælgen havde farlige udskridninger. Der er ikke god balance i den form. Den virker lidt tung bagi. Mellem de to nordmænd. Blodstrup Moses stadig foran. Fælgen lige efter. Og der presser fælgen sig faktisk forbi. Mine damer og herrer, Aladdinøj leder Grand Prix. Tempogigante er der inde i målområdet med klar føring, men er der ikke noget galt med motoren? Rækkefølgen derefter er nu Lodstrup-Rose, argentineren Carlos Fandangio, tyskeren Snellfahr, italieneren Gasolini og svenskeren Middelsvensson. Thank you.
har vanskeligheder. Ja, han har motorkvaler. Ingen tvivl om det. Og blodstrupmose halder hurtigt ind på ham. Og nu lige op i nakken på ham. Og nu går han forbi og er på ny i førerposition. Det ser ud til at være katastrofalt for Felion og Aladdin Oil. Felion bliver nu også overhalet af de øvrige fælge. Ja, det var så. Her bliver vi præsenteret for virkelig imponerende kørsel og egenartig materiel, men sådan kan det gå. Og der steg Oil i hængighed og svindet med tyskeren på anden pladsen. Dankjo med italieneren Gasolini lige efter. Der er større spredning over feltet nu. Argentineren ligger et stykke efter. Og der kører svenskerne punktet efter et lille felt. Men der er nok større vanskeligheder med en tempo gigante, som kontrolleres af den tekniske stab. Der er hektisk travlhed derhen i depotet. Det tyder på, at de ikke helt har opgivet håbet om at være med. Ude på banen ser det ud som om tyskerne vil forsøge sig. Han har passeret modstrupbruse og kører med Fandango lige efter. Ellers har feltet igen startet sig til at nærme fjerne op. Accelerationstrykket må mindst være på 3G, og det er meget på en bilvedløbsbane. Og nu må vi håbe, at materialet holder, for det her ser virkelig ud til at blive det helt store. Men det ser faktisk ud til, at Aladdin Oil har sat en ny anden kører ind. Vi vil nok mene, at det er en dristig chance, de har taget her med i løbet. Og der har man dem igen. Italieneren Gasolini fører nu knepen, tæt fuldt af de andre. Svenskeren har vundet godt frem og er atter med. Hvordan går det med Felgen og hans nye anden kører? Har fuld kontrol over El Tempo Gigante. Kører glimrende og halter tydeligt ind på feltet, som jeg nu placerer på den fjerne og lange side. Men blodstrupmose har nu distanceret de andre og ligger klart foran. Tinget føring og passerer den. Øvrige fælg ligger pænt samlet med tyskeren først. Men fælgen har kørt helt eventyrligt og ligger i dette øjeblik kun 7 sekunder efter tyskeren. Det er en energisk og fartfuldt fælgen, der nu passerer kun 15 sekunder efter blodsmålpose. Holder helt til at gang i denne pres, kan der blive en farlig fejl om førstepladsen. Men her sker ting hurtigt. På fjerne og langside har Heinrich von Stellfahrer nu igen en beskeden føring med blodsbrugelse og de andre som et krop i hælene. Og der, kun 4 sekunder efter, haler El Tempo Gigante ind i en forrygende fart. Thank you.
Blodsmosefører endnu, men Fælling og de andre jager ham som blodhunde. En indædt fight nu de sidste par omgange. Tydeligt, at Blodstrupmose og Fælgen for alvor river sig løs fra Blodfælgen. Blodstrupmose stikker af, og Fælgen bakser med en tempo-gigante, der nu truer med at bryde helt sammen. Det er ganske tydeligt. Og der passerer Blodstrupmose, og sidste omgang er i gang. Men hvor bliver Fælgen af? Åh, der kommer han! Og det ser faktisk ud, som om han har fuld kraft på Mose. Ja, det her er fantastisk. Blodstrupmose skal ikke føle sig for sikker på lavbærgrænsen. Begge racerkørerne presser nu deres fartvidunder maksimalt. I ved, at det er sidste afgørende runde, hvor det gælder om at presse på de sidste hestekræfter ud af de sikkert overanstrengte racermotorer. Det må være en enorm belastning, både for karosseri, motor, gummi og fører, at denne fører dette vanvittige tempo. Tempo-giganten er fuldstændig indhyllet i røg. Er den gået i brand? Vi er bange for, at dette får et dramatisk endeligt.
Pokal og laurbærkrans, det blev bare sådan en lille hverdagsbegivenhed for Theodor, Sofus og Ludvig. Og i morgen, så går det løs igen med lidt småskænderier, nye opfindelser og produktion af madvenlige blomsterpinde. I nat skal du ligge ind hos Ludvig. Skal jeg? Går det an, det her? Læg dig ind, som jeg siger. Du store anstyrendes. Vilde kineser. Så godnat da. Godnat.